Hej, mit navn er Rebecca, og her til sommer så skal jeg til USA som udvekslingsstudent. Og det er derfor, jeg har lavet den her kanal, så jeg ligesom kan lave vlogs og sende videoer ind på mobil. Og jeg har bare lyst til at lave en lille intro til min kanal, så I ligesom kan se, hvem jeg er, og ved, hvorfor jeg lægger videoerne ud. Og det er nok fordi, at jeg gerne, når jeg kommer hjem, gerne ligesom se de videoer, hvad jeg har lavet i USA. Og det er også derfor, at jeg vil lave vlogs, og jeg vil sende videoer, det har jeg sikkert sagt. Men det er ligesom det, jeg vil lave på den her kanal. Og hvis I vil følge med mit år i USA, så er I velkomne, og jeg prøver at gøre det, så lægge videoer så mange gange ind, jeg kan. Men jeg har også en blog, og det er ligesom et alternativ, den her kanal, til min blog, at jeg ligesom kan have noget andet at skrive, eller hvis jeg ikke orker at skrive, og ligesom heller føler for at tale, så bruger jeg den her, eller min computer, som jeg kan tale til, i stedet for min blogfil. Jeg synes, det er nemmere at tale, end at skrive. Men jeg føler mig virkelig, virkelig akavet lige nu at sidde og tale til min computer. Så det håber jeg bliver nemmere med tiden. Fordi lige nu er det akavet, at jeg sidder og taler til den. Men det er fint nok. Jeg lærer det. Ja, og så vil jeg fortælle lidt om min high school ophold. Eller min familie, eller host family og sådan noget. Jeg skal bo i en stat, der hedder Minnesota, som ligger på grænsen til Canada, så det er virkelig, virkelig, virkelig koldt. Altså inde i midten, grænsen til Canada. Ja. Minus 15 om vinteren. Det er bare med at tage tøj med, altså varmt tøj. Ja. Men jeg skal bo i en by, der hedder Bridgedale, noget med B. Jeg kan aldrig huske det. Det må finde ud af. Ja. Ellers så skriver jeg det i info eller sådan noget. Jeg er 15 år, og jeg er fra 96, og jeg har fødselsdag i december, så jeg bliver 16 år i USA. Så det bliver underligt ikke. Altså nu har jeg altid sagt til mig selv, når jeg bliver 16 år, så går jeg ned i den nærmeste Fakta og køber en øl, ikke? Fordi så er det ligesom vise mit legitimation og være helt peace, ikke også? Fordi at det har jeg altid gerne lidt. Men det kan jeg altså ikke, fordi jeg skal være 21. Så ja. Okay, den familie, jeg skal bo hos, er en familie på 6, tror jeg det var. Men ja, 6. Der er en far, en mor, og så 4 børn. Men børnene er ret gamle. Den yngste var 21, og han er soldat, så han er lige nu i Kuwait. Og de 2 andre er flyttet hjemmefra, og den sidste, han er 31, og han arbejder på farmen. Ja, jeg skal bo på en farm. Min hostfar er nemlig landmand, og min hostmom, hun er bare sådan, jeg ved ikke, en almindelig arbejde. Altså sådan assistent eller sådan noget. Jeps. Og så kommer der en tysk pige, der hedder Eva, som er fra 97, som også skal bo sammen med mig der. Men det her, det er dog kun en velkomstfamilie, det vil sige, at det kan godt være, at det er dem, der skal finde familie til mig, så det behøver ikke at være dem, jeg ligesom skal bo hos. De prøver at finde familie til mig, men det kan godt være, at jeg skal bo hos, men det kan godt være, at jeg ikke gør. Ja. Okay, og på den her kanal, der har jeg tænkt mig, ligesom jeg tror jeg sagde i starten, vlogs og videoer, og nu skal jeg glemme mig virkelig hurtigt, fordi jeg føler mig virkelig akavet, virkelig, virkelig akavet. Ja, det var bare det, og så kommer I til at se, fordi jeg kommer nok også til at lave nogen før, fordi i morgen, der skal jeg til et EF-møde, ja, mit selskab og EF, klokken 10 til klokken 6 eller sådan noget, så det er virkelig, virkelig langt med. Og næste weekend, der skal jeg på camp på Fyn med folk, der skal med EF, altså til England og Japan og alle de steder, det nu skal New Zealand, Australien, USA, ja, you name it, altså. Så jeg kommer nok også til at lave nogle senere.
Måske i dag. Nej, måske ikke i dag. Men der kommer i hvert fald flere videoer om hvordan jeg har det, og hvordan jeg har det. Så jeg var støbt nu, fordi den her video kan godt til at ved at blive virkelig lang. Og derfor tror jeg, det ville være en god idé, hvis jeg sluttede af nu. Ses den næste gang.